Må jeg høre? Nogle unge er kriminelle. Ja. Peter er ung. Konklusion. Ja. Peter er kriminel. Ja. Må jeg høre? Ja. Må du som godt, du. Ja. Det må du som godt, du. Nogle unge er kriminelle. Ja. Peter er ung. Konklusion. Ja. Peter er kriminel. Ja. Peter er kriminel. Eller...